Halløj og velkommen til. I dag der spiller vi Fortnite, som altid. Og vi skal klare de her ugentlige challenges. Og de var ikke så svære som sådan. Det eneste der drillede lidt, det var den her med at få folk til at komme på en zipline, fordi det gider folk ikke rigtigt. Så det brugte vi en del forsøg på. Vi overvejede på et tidspunkt at gå ind på en Oceanic server solo og så queue op samtidig, fordi så er man sikker på at komme i game sammen åbenbart. Og så bare hjælpe hinanden, fordi der er simpelthen ikke nogen, der gad på en zipline. Men så fik Bimse så klart den til sidst, og jeg havde party assist på, så det var dejligt. Men I får nogle clips af det her. Og inden da, både kørende i item shoppen, og abonner og like. Så er I bare dejligere. Okay. Og, hvis vi ser en, der har lamedragt på, så lander vi på ham. Ah, hvilken en? Hvad for noget for? Lamedragt. Ham, der står der. Nå, okay. Ja. Han kunne godt lide. Han kommer til os. Jamen, han ligner en, der lander junk. Kom, vi går bare op og pickaxe sammen, når vi lige har lootet så. Okay. Hvordan kan der ikke være nogen, der lander junk? Det er den første challenge. Ja, det har de har skudt på længe, åbenbart. Han ser rigtig farlig ud, ham der. Han ser rigtig irriterende ud. Jeg har en rift, han croucher. Han er en kæmpe game. Okay, jeg har en rift der. Kom ind til mig. Okay. Ja, vi kan bare... Okay, så jeg tror, han regner med, at vi kan se ham. Så tror jeg skulle lige klare nu. Pick X. Land på ham! Jeg ved, jeg kan mærke det, men det er fint, de redder mig. Pickaxe! Han bygger. Oh shit. Splish! Det er ham. Han kommer der. Jeg går blå af. Det er jeg. Hvor er han hen? Hvor er han hen? Hvor er han hen? Nej, hvad? Nej, det er han lukker ikke ud, vel? Han laver ikke den på os. Men hvor er item så ikke forsvundet ned? Ikke man lukker ud, tror jeg. Videoplade han et sted hen. Det tror jeg ikke. What the fuck? Han løber der nede i sydøst. Han er ude af junk. Hvordan fanden kommer han derovre? Hvordan? Han er boogiebommet. Du er lidt foran. Ja, jeg er pickaxe om. Han er pickaxe. Der er en mere. Jeg bliver bare ved med pickaxe, så det går for. Oh, fuck. Okay, ja. Det skulle jeg måske også have gjort. Det har mig på zipline om det. Perfekt. Alt under kontrol. Jeg har en skattekort. Hvor fører det her over? Over mod loot. Hvor skal vi også have en grav? Jeg har vist et blok der. Det har jeg også. Kom op med min 30 mands. Vi tager alle tre mands zipline. Vi tager den her zipline, så holder vi bund, og så håber vi på, at vi alle sammen rammer. Ja. Kong idé. Ja, det er det dernede, hvor vi fejlede før. Jeg ramte en. Der var en, der ramte mig. Nå, han stod lige ned under os. Lige under dig. Jeg ramte en. Kan det være health, eller skal det bare shoot? Bare ramme en gang. Har den. Min kiste, min minigun. Altså jeg nok en sød banan, Isko, så... Det gør mere. Han har autorun på, okay. Han ser ikke opdaget, at han er død endnu. Kister, kom til mig. Hvor er der kister? Jeg får en kiste mere. Jeg har to kister over mig, så. Vil du have en bue? Nej, ja. En nok. Baner kommer hen til factories. I der. Der er sløb hende. Oh shit. Kommer. Please, du har ikke liv. Han har ikke liv. Ligner altså et hit det der for mig, men det er det måske. Det er jo. Han er nede nu. Okay, dommer. Jeg har det med en minigun. Hvordan rammer det der ikke? Han har skørt. Han har skørt. Kom nu, Isko. Godt. Jeg ved ikke, hvordan fanden det ikke ramte det skud der. Nej, der skyder der ryggen op for lurens konge. Jeg kan slet ikke se sådan en banan her. Nope. Man kan ikke se min hund. Fik vi en i alle de kister, vi skulle have? Ja. Jeg har haft to blod. Man har vi en? Nej, vi har haft en blod. Hvad er den? Helt op. Han er nede under. Han er død. Han er under bergis på. En nok. Han er en død. Nice. Ej, det ser mærkeligt ud, det her noget. Og så, hvad er det for en lyd, det lyder mærkeligt, når man banker på det. Det gør det rigtig meget, faktisk. Den er besøgt. Ja, og vend rundt. Han har ramt 100, han er nok. Der er en, der prøver en dag. Der er to, der prøver en dag. Du prøver en dag, der sker. Nå. En ramt 115 her. Graffiti dame. Bliver skudt i siden. Vi bliver ikke ramt 115, dem ved siden af os.
den side? Ja, begge to ramte 115. Nu skyder jeg. Nu kommer en zone. En løber ud mod dig, han er hvid. Men ikke, du skal ud af zonen. Fuck. Det er nok. Heal, please. Bål og minus, yes. Det var jeg ved at sparke den også. Fuck. Jeg havde rigtig nogen mads tilbage. Hvad skal vi nu? Vi skal ramme nogle skud. Der er en der tæt på os. Ja. Fuck, han skælder mig. Han er ikke ud. Ja, han har ramt 35 ud. Så har jeg byttet roller. Du så og holder ham ud. Oh. Oh, nice. Yeah. Ah, det er farligt det der. Og Jazz Hands. Go happy. Snappy, here we go. Vi skal bare have sådan en sit-line og en af de der kæne ting i samme. Der er mange kugler, eller hvad? Hvad er det, du siger? To kugler. To kæmpe kugler, eller hvad med her. Den ene blev lige beskadiget lidt. Der må man skifte, jo. Ja. Ej, hans ven står nede. Vest. Han har to venner nede. Den ene er ikke noget skjold. Ham til højre har ikke noget skjold. Hov. Her var lige en ja. Gun locking. God stink. Rigtig god stink. Og den bærer stand for mig. Han nok, han er nok. Han må jo fejle ned til shift i. Ja, jeg går lige over til den her først. Kommer jeg ind. Jeg tager den her på mormor. Åh, oh, fuck, der er en skud med ned i luften. Kunne han lade være med det? Ain't enough. Hvad er det, han hjælper mig? Hvor er de henne, Tony? Lige nede foran mig. Knocket en mere. Der er en mere, tror jeg. Jeg har slet ikke set. Jeg fik også den her. Nice, jeg kan få den her, når der han lige død her med. Og Riz. Ramt, okay, jeg er. Han er liv. Nice. Jeg sminger lige med bil med den her bold her, så... Ja, nu har jeg besøgt den. Den har en bule. Det er bare en ot. Der er en over mig. Det kan means. Jeg skal sætte grammet, så dør jeg da. En nok. Nice. Hvor står de her på banken, eller? Ja, den ene er nede i... Han... Han har med båler. Og nu klarer jeg den der deal damage til folk, der var... Nå, ja, med... Ja. 375 giver godt til den. Hvor den anden, han siger. Sidder der en der? Han er nede. Det var jo, han sidder på rampen. Der er noget, der er nede. Ja, der er en nok. Der er 60 godt nu. Og fuck, er en oppe også stadig. Nej, oh, shit. En oppe nok. Nice. Er der en bold, eller så dør jeg da? Ja, hvis jeg har sniper lige nu, har du været god til. Det er sgu nok en. En nok. Hold da kæft, du er god med sniper lige nu, Isko, hva'? Jeg ved ikke, skal det den her banan her? Han sniper bare derude, ikke? Der er banen er banen, det er Isko i bananen, og han fucking sniper alle mate. Der er hans mate derovre ved sig. Jeg kender det nu. Nu er fint nok af sig selv med en grenade. Nari! Hvor er det, vi kommer og redder dig senere, Isko? Nej. Kom her, Isko. Sergej, hvad laver du? Jeg skal lige have nogle mats. You stupid. Jeg har et med, så det er meget. De har en pump over. De er her nu, så jeg håber ikke, jeg bliver skudt. Hvad har du? Han begynder mig i bækken. Perfekt. Ja, den tech. Har du også bare en tech? Ja, yeah, tech. Det går da... Tactical, very dumb. Han er meget lige med. Au. Sergej, vi har noget. Okay, ja. Han er død. Du rusher op begge to, okay? Er klar? Han er død. Okay, sig nogle søde lyde, mens du piller mig i numsen. Sig mit navn. Honk, honk. Det er... Hvor er den af klovnebilen nu? Klovne er bort hården, tænker længe. Honk. Ja, honk. Honk, honk. En nok. Har I været helt nede i kælderen? Nej, der gad vi ikke at gå ned. Hvad tror du selv? Hvad fanden tror du egentlig selv? Hvor bilder du dig ind? Jeg glæder mig til, at diverten den bliver helt diverdagtig igen. Hvordan kan der vokse svampe ned i lava? Du skal ikke spise dem, Kjell. Kan jeg nå den her? Kan jeg nå den her? Hvad laver de der? Jeg tror, jeg kan nå den ene. Kjell synes, det var rigtig sjovt. Det er aldrig godt, jo. Jamen, det er fordi...
Nej! Æh! Er det måske worth det her? Der er to whiffs nu, hvis vi gør med lyder. Hvad er det, der foregår hernede med de lyde der? Prøv lige at få fat i den her. Gynne og mig er ikke med det at gøre. Jeg fik den ene. Hvis svampen bevæger sig, Gynne. Hva? Så er det ikke en svamp. Ah, nej, men det er så har du spist for mange svampe, tror jeg. Jeg fik den ene. De andre kan ikke nå. Der er tre boys, Gynne, hold dig i live. Ja, ja, ja. Jeg kommer som backup. Hvorfor rammer jeg ikke noget skud lige nu? Den ene der. Ham her noget. Jeg ved ikke, hvorfor jeg rammer ingen skud der. Det var ikke godt. Der er flere ude i. Det er en nok. Det er svært. Bananmand! Det er en nok. Bananmand er low. Han er død. Den er banan. Det er med dig, der er Roto. Men det er fordi, det ligner Naruto, det skal ind der. Okay, well. Det blev ikke i dag. Get absolutely not saved. Wow. Han har en til, det er det værste. Nej, vel. Luffy! Det havde jeg faktisk ikke engang set. Hvis du ikke bliver revivet nu, så er det din egen skyld. Nu. Nej. For helvede. Oh my god. Vi tager dig ned i Luffy. Åh, oh my god, det havde Luffy. Der er boys hernede. Fuck. Det er lige trappen der. Der er to her. En mere low, en mere low. Han er ovenover os, han ikke? Nej. En nede, Anders. Ja, det er nej. Jeg kan stadig nå at redde dig, hvor roligt. Fortæl. Ah, det er karma. Ja, ikke at jeg dør samtidig med, men at du dør, ja. Det synes jeg, du var stor del af det. Okay. Han ramte 100. Han død. Nice. Prøv at tage min væg hernede. Han tog din bold. Nej, man kan ikke. Lige under dig. Der er en her også. Han nok. Bare tage ham lige under dig. Han er død. Og så er en bold. Åh, nogen skyder. Der er nogen oppe på det blå. Ham med bolden derude. Ham i det blå, der skyder mig. Jeg skal lige ind i zonen, tror jeg da. Au. Der er ikke noget næsten op på mig. Han er nok hernede. En mere. Nej, der. Ja, hvor fanden var der en? Fuck. Får du ikke op? Nej. Nice. Gartung! Jeg tænkte nok, det var, fordi han ham, mens vi var helt oppe på toppen, der var der en trap, der gik af. Som blev yeah. Så jeg er det godt, at jeg troede, at han døde, der er en, der døde sådan en trup der. Ja, men det synes jeg, at det, nogle gange så kommer det bare ikke op i chatten. Manny. Det er lidt spændende det her nede. Han sløb til Bimse også, perfekt. Der kommer en bag mig. Oh shit. Der går to bag mig. Jeg tager fokus. Prøv at slå på det der, det lyder mærkeligt. Åh, fuck. Hvad er det? Ja, ja. Hvor er der fandme nogle minis også? De faldt begge to ned. Ja. Han er en af det også. En er dobbelt dinget. Han har ikke noget HP ham, det er manden i fodboldskinder på at push. What? Nå, fuck, der fandme noget HP mig alligevel. Ham, der er noget ved jer, Alex. Han er meget skjort. Hang nok. Mega. Fodboldskin nok. Så er der en til. Jeg synes, der er en kattedame sådan lidt nede. Kom der. Jeg rammer med hende nu. Jeg rammer hende nu. I'm going in. Jeg sidder fast. Hvad helvede er det her nu for noget? Hvor sidder du fast hen? Jeg er fri. Hvordan? Går vi kras ind og bag mig og tager high ground. Den ser de ikke, den her. En laser. Ja. En rifter. Ham der rifter, han har 60 HP. Han er nok i luften. Headshot. Hvordan made ned til mig? Han har også en skar. En i ansigt på mig, jeg har ingen. Han er nok. Ham der skyder fra øst også. Dust, det er jeg også. Først er de den ene. Ja. Jeg har launchet før. Jeg tager bare det. Ah, jeg bliver. What? Hvordan fuck, det måske begynde en B? Ingen idé.
Så er der third party. Endte liv. Jeg spiller stille over, men jeg kan vide det senere. Jeg tænker bare, at kommer med den. Oh, han skød igennem min væg. Oh my god. En hvad hvid er noget. Ham der bliver bygget. En der også, noget omkring det røde. Altså, de står alle tre og kigger mod mig. En af Rift, der får jeg kommer ned til ham nu, man. Hold. Helt sandt lader på en tilbage. Her kan jeg på min mad. Ja, jeg kan godt se den. De sidder og rester. Så to mand og rester den samme person, hvad er i gang af? Yep. Turbo Rest! De kommer nu. Den sidste er der. Ja, ham der rester. Det der. Hvad fanden har han der? Ligger han. Det var det en heavy sniper reload, tror jeg. Åh, du lige kommer herned, tak. Hvem så? Mm? Åh, helt vildt. Nå, jeg sidder også lidt liv. Jeg har to hovedfacet, det har jeg ikke lyst til at gå. En midt, en nørkt. En er på Riz. En ramt 157 i toppen. Bare push dem. Nej, hvad? Nå, de er fire. Fint sted at lave. Han var ikke ham der. Her er den sidste. Jeg kommer sammen med dig oppe. Det går særligt måske. Ej, det her. Den turret. Oi. Oi. Ej. Var det din lille eller guld heavy sniper? Ja. Du må nøjes med en lille. Upgrade. Han er helt nede i bunden, ham der. Han er ramt, han er ramt 70, eller han er nok. Han vender. Han er egentlig over os. Det? Ej, det var ham jeg først. Der er en mere. Han er nok. En ude. Noget for mig. Aha. En klokken. Nice. En ramt 100. En nær. Hvad er du ham? Var jo en ramt for skjold, det var også. Han er ikke med skjold, han er død. Hvor er han skjold? En nok. Sidste den. Det er rimelig sidste. Sidder en inde. Hvad for? Jeg er ikke meget. Nice. Very nice. Du bare gerne danse, hva'? Jeg kan ikke stoppe min sejrsdans. Så jeg er herimod på subline. Jeg prøver. Hun er gemt dig. Du burde ikke gøre noget der game, men ramme én gang på tilbage. Jamen, han løber efter mig. Han må være, mate. Skal man ramme en, eller skal man også selv være på den? Jeg skal bare ramme en, der er på en subline én gang. Nej, chok. Han må være, mate. Hvor skal du slå? Han er fuld liv. Oh my god. Hvad er chancen for, at de ikke skal blive for den her base?
Det finder vi ud af her om snart. Jeg har en idé. Ja. Vi går bare på Oceanic, og så starter vi game på samme tid. Så kommer venner og hjælper den for hinanden. Nemt. Det er ingen dårlig idé. For chancen er 100% for at komme i samme lobby. Så skal I bare gå op på bjerget og tage zipline, drenge. Nej, I skal ikke gå ned under og spise mig. Lad nu være. På 8 sekunder, så kommer det der ikke til at ske. Nej. Åh, der er pænt bygget. Det ser sort ud, der. Det er som om, at folk ikke gider at klare challengen. Mhm. Det plejer altid at være sådan, at der er en milliard mennesker henne ved alle ziplines og sådan noget, når der er sådan noget her. Ja, yeah, true. Der er en hernede i pladsen. Det kan være, jeg kan få ham med. Han har set mig. Han skyder på mig. Kom herop, mate. Kom herop. Der kommer en her, Saki. Tag ham. Skyd ham. Jamen, han er ikke på... Okay, jeg vil tænke på den her zipline, og så vil jeg tage den, og så håber han følger med. Eller så vil jeg... Kommer han på mig? Ja, jeg prøver lige at... Det kan være, han tager zipline. Ellers så skyder han mig ned. Det kan godt være. Det... Her zipline. Du lyder et fall. Ja, fordi han skød mig i min kugle i luften. Nå. Han push. Jo. Han bygger op, han tager zipline. Han tager den. Tag zipline. Nej. Hvad? Falder han ned? Hvad skete der? Redeployer, hvad laver han? Fucking altså. Nu kommer jeg til at stå med en pickaxe i hånden. Håber på, at det kan lukke dem til. Eller noget, der er mere bottet end default, er der ikke eller andet? Kom nu! Ikke, du misser ikke igen. Ja da! Arvim! Sådan! Hvad er det så, vi kan få i den her uge? Secret... Nej, Battlestar, tror jeg. Ja, yeah, giv mig Battlestar! Okay, skal lige... Det er suicide. Ja. Whee! Suicided. Tak. Jeg har også fået Naruto. Ved du hvor den er? Nej, vi har fået en sådan en. Den er nede ved skatten. Nej. Jeg vil se. Hvor er den hen? Fullscreen. Det kan man også. Smart. Ja. Den er... Hvad er der deroppe til venstre? Det er... Hvad skal det forestille? Fuck i helvede. Ej, hvad fanden? Hvad er det? Ja, er det en hej? En stjerne? Det kan være rigtig mange ting, det der. Ja, det kan man ikke så meget. Altså, hvad fanden? Det kan jeg simpelthen, hvad jeg skulle forestille. Det er en kanin. Er det kaninen? Jeg ved kraftedeme ikke, hvordan det er, der skulle forestille sig en kanin, men en kanin. Det er den der, nede ved Snobby. Ja. Okay. Den er sådan tiltet 60 grader bagud. Det er ikke en kanin. Det er den falske... Det ligner faktisk lidt den in-game, men det er en mærkelig vinkel. Altså. Den falske kanin. Later, mate. Tag man damage igennem, bolle. Er der en anden? Ja. Tag den lige. Den er lige her. Hvad skal vi? Hej, ven. Lige der. Tak. Det er sgu en season 2 gamer, det der. Jeg har taget den. Ej, han gør ingenting. Jeg kan ikke ramme ham. Tak. Jeg rammer ham. Hey, piss elimination. Åh, ja. Det er nødvendigt, det er derfor, jeg vil skyde med den her. Ja. En prøver at komme ind. Han er nok med min pistol også. Åh, fuck, den han er her. Yes. Han er no-scoped, den. Ja, det er ham den dårlige. Ja. Det var stadig no-scope, Saki. Jeg er glad. Du fik ham, super. Nok de her første her. Det skulle ikke stikke af, mate. Hvad har du gang i? Jeg troede sådan, at de ville have sagt, at den var dårlig. De var godt. På den måde. Jeg troede, du var onde overfor mig. Ja, han kommer her, mand. Han er også no-skin. Ah, dommer. Han er den dårlige, ham her.
Åh ja, for helvede. Jeg fik en bobble. Og jeg tror jeg skal give det mig. Godt nok. Jeg var så klar på at lave en god reaction. Ham havde jeg sgu ikke set. Ja, jeet. Det er også for meget med dig. I am not getting in, hvorfor sætter han ingen væg? Det er Bimse. Hvad helvede? Okay, han var uterrenelig, ham der. Jeg plejer ikke ved en. Wow, han skulle da lige hit shot, når han gik. Kom on, den kunne godt have placeret den der. Fuck! Lodin nåede lige at komme. Det var hans første kill. Ja, men det er kæmpe tillykke til ham, altså, men han lige skulle... Var det ham, der headshotte mig, eller var der en sniper på dig, sådan? Nej, det var ham. Nej, det var sgu lige ham, der headshotte mig. Fedt. Ej, det var en lucky.